Jeg vil lige sige noget til, inden Ingemar, I stiller spørgsmål til Ingemar, så vil jeg bare lige sige kort, at nu er der nogle nye hernede, og som kender Ingemar rigtig godt op fra den anden side af vejen, lad os sige det sådan. Og det er jo rigtig godt, og han har været her rigtig mange år. Men jeg vil også bare lige sige til dem, som ikke ved det, at vi har rigtig mange andre gode foredragsholdere, som for eksempel Jes Arborg og Jens Lindsby og alle mulige andre, som, fordi at de er jo ikke så kendt, de er faktisk ukendte, men de er på høj kvalitet, ikke? Så jeg er der kørt lidt træt af nogle ting, har jeg ladet mig forstå. Det bliver lidt kedeligt, siger de på den side af vejen. Så foregår der, som tysker sagde hernede, er det lebendig. Det betyder, at det er levende. Og det er meget vigtigt, det er levende, det er lebendig. Og derfor, det gør vi alt for, at det er ved med at være. Vi taler om det levende væsen, og hernede er det lebendig, levende. Og der kommer en tysker ned i kl. 12 og taler om situationens tilstand, hvor han var meget forbløffet over, at Ingemar ikke er på den anden side af vejen, men han er hernede på den her side af vejen, på sydsiden af vejen. Så det vil sige, at vi tiltrækker nogle gode kræfter, og vi har en masse andre gode kræfter, som for eksempel du ikke kender. På andre side er grænse. På den anden side af vejen, ikke? Grænse. Grænse. Grænsen eller vejen. Lad os sige det på en anden måde. Den er virke. Okay. På den anden side af vejen. Godt. Lad os spørge dig lige meget om noget. Nå. Er det nogen, som vil sige noget? Ja? Smerter. Smerter, er det noget, der findes, eller er det en illusion, eller hvad er det? Ja, det findes, som opleves. Det er jo en smerte. Og oplevelsen, den er virkelig. Illusionen er virkelig. Det er jo den eneste virkelighet vi har, så vi er det. Men det er klart at man kan jo, altså det er jo smerte, det er jo mikroväsena som kommunikerar till oss. De prøver å si till oss att nu ska du passa på lite och hjälpa oss här, för vi har det ikke gott. Och så går man måske till lägen eller man gör något annat eller prøver å bli rask igen. Så det är ju kommunikation, men det är ju inte någon direkt kommunikation, det är en indirekt kommunikation. Man kan ju inte snacka med mikroväsen, men man kan, alltså de kommunicerar som smärt. Men det är en bön för dem här. Ja, man kan be. De ber. Ja, genom bön så kan man besvara deras bönor. Alltså de ber ju, och vi kan be till dig. Och tänker kärlek på den. Men det är klart att vi har ju liv i den skämmen också. Och någon gång så är vi nöjda till att... det är också en välsignelse då, så går de. Så något som tankar. Milde tankar, eller vad man nu kan kalla det. Det är också en slags smärta, är det inte? Tanker? Ja, tankedrill, eller vad? Ja, det upplever vi inte som smärta, men det är... det kan ju bli att man har den förkerte syn på verkligheten, att man kommer in i något tankedriller. Det är ju inte smärta. Mm. Jag tänker, smärta är ju en andlig upplevelse, så den är ju verklig. Ja. Så liksom... Jo, men all upplevelse är verklig, även om det är en illusion. Kan du uddybe lidt nærmere og sætte lidt synonymer på det der med intersubjektivitet og projektion, hvordan vi fælles skaber den her verden, vi kalder virkeligheden, som egentlig ikke eksisterer? Jo, den eksisterer. Den eksisterer som oplevelse. Nej, men det er, jeg tænker mig at vi alle sammen lever i en inre verden. Som ser ut till att vara en ydre värld. Men det finns ju en filosofisk rättning som är lite avspurt, som kallas solipism, tror jag det heter. Och det betyder att det kommer mig där existerar, det existerar inte något annat. Så är man ju, så är det ju tankedrill. För det andra levande väsen existerar också. Alla existerar. Men vi existerar ju i en fälles värld, och det att vi kan kommunicera med en annan, det beror ju på att vi har den samma
bakgrund vi har upplevt, vi har utvecklats genom några liknande världar. Men det är ju en forskel, alltså om man nu tänker, Martinus har en bild av det sansebjärvet där, så de som befinner sig högst uppe på bjärvet, de har den bästa utsikten, så alltså, de kan se det hela. Men så kan man befinna sig på olika sidor av bjärvet och så kan den som befinner sig på den sidan förstå inte vad det är som den som befinner sig här på den andra sidan upplever. Men ju tättare in på vi är, desto mer kan vi förstå hinanden. Men vi är ju aldrig någonsin på detsamma ståstyr. Alltså man kan komma tätt in på, men man kan ju inte komma lige precis på detsamma. Så det är alltid avstånd. Yeah. Ja, men det är väl också, ju fler där förstår det här kosmologi, så vad man säger, reality is agree upon consideration, ikke? Altså man er enig om at det er virkeligheden, ikke? Og så hvis man forstår det der, for eksempel hvis for eksempel islam, inden for islam, så er det jo en anden virkelighed, der er virkeligheden, og det er de enige om, at det er virkeligheden, ikke? Så og men den her går vildt meget dybere end deres virkelighed, og det er jo først der, at man kan lave verden om i det hele taget, at det her kommer ud, fordi så er der så mange, der skaber den virkelighed, som er virkelig. Altså, er den så en illusion, det er sådan noget andet? Nej, men altså, den virkeligheden, som man er enig om, man kan godt være enig om ting, men man oplever det alligevel lidt forskelligt. Og nogen oplever det, altså, nogen oplever den røde farven, på en måde og någon annan. Vi kan ikke vide hvordan den andre oplever den røde farven. Det kan være forskelligt, men vi kan jo ikke vide, vi kan kun opleve det vi oplever. Man kan ikke komme orden for sin egen oplevelse. Og selv om vi kigger i teleskop eller mikroskop, så er det med vores sanser. Altså vores sanser afgrænser den virkelighed, som det er muligt at opleve. Jo, det er jo subjektiv og objektiv virkelighed. Man skaber jo i fællesskab den objektive virkelighed, alle de subjektive virkeligheder. Ja, det er ikke objektivt, det er jo intersubjektivt. Det er overhovedet ikke. Altså, det er alle subjektive virkelighed i fællesskab. Ja. Men den objektive virkeligheden, den kan man ikke opleve. For den er orden for alle oplevelser, og det er jo jeget og skaber oplevelseevnen. Det er det innerste kosmiske struktur. Det er det som er årsagen til at vi kan opleve livet. Det er ikke helt let, men... Det var Hanne først. Der er tre pipeline. Hanne? Det jeg tror, du har talt om, eller i hvert fald det jeg har forstået, og jeg mener, at du har sagt til mig, det er, at min evne til at jonglere med de seks grundenergierne, er præcis det, som sætter form og farve på Guds primære bevidsthed. Er det sandt? Ja. Et hjertet tak. Connie? Ja, jeg kommer tilbage til det der med tanker, fordi tanker kan være så meget tankemylder, så de netop kan skabe smerte i den grad, så man kan næsten gå under på det. Ja. Så tanker kan godt være smerte. Jeg synes, du ligesom afviste det før. Nej, men altså, tanker er jo ikke identisk med smerte, men tanker kan opleves som smertefulde. Ja, fordi det... Ja. Men det er jo derfor, som vi er i den fysiske verden. Det er for, at vi skal lære at tænke på den rigtige måde. Og det er kun her, som vi mærker, om vi tænker galt. I den åndelige verden, så bliver alt... lige præcis sådan som vi tænker. Altså i denne åndelige verden kan man ikke mærke om man tænker galt eller forkert. Det er kun i den fysiske verden som vi får respons, feedback. Altså om man tænker, er det det rigtige eller forkert? Og det er jo hele livets grundstruktur i udviklingen, er jo spisandet av kunskapens træ på vår jord. Og hvad er det? Ja, det är verkligheten att utveckla en tänkeämne som är i harmoni med världensaltets lov och princip. Och alltså det är en djup kosmisk symbolik i skäbeberättningen i Bibeln. Självfølgelig är det bildspråk
så det er ikke, man skal ikke forstå det helt konkret. Men det er at hele den fysiske verden går ut på at utvikle skelne evnen. Altså at skelne mellom godt og ondt, riktig og forkert, sant og falsk. Og det er i virkeligheten det samme. Godt og ondt er det samme som riktig og forkert. Og sant og falsk. Og om man skal konstruere et hus eller bygge en bro, så hvis man tenker forkert, så holder det ikke. Så kommer alt sammen bli ødelagt. Så man skal tenke på den riktige målet. Og hvis man tenker på den riktige målet, så er det godt. For så kan det tjene sitt formål. Så kan man bo i huset. Og så kan man køre på broen. Om man har tenkt riktig. Så det finnes ikke noe som helst i den fysiske verden som ikke er spisende og kunnskapens trær. For å skelne med den godt og ondt. Så kosmisk bevissthet, det er en total fullkomne evne til å skelne med den godt og ondt. Og så står det i Bibelen, så får i Jesu øynene åpnede og kan se alt så som guruen selv opplever verden. Og fordi at slangen, som var Guds medhjelper ifølge Martinus. Mm. De var i maskopi. Så slangen sier det at jeg skal ikke spise av kunnskapens træ, så mister jeg, så må jeg ikke love samtidig spise av livets træ. Og livets træ, det er kosmiske bevisstheten, ikke livets frukt. Men så står det at kunnskapens træ var plantet i midten av Edens hev. I midten. Men godommen var jo ikke en sådan sadist som plante kunskapens træ som en förförelse. Att man ska, I har det här men I må ikke spise. Nej, men så var det att slangen säger att den dag som I spiser av kunskapens trä så vill I dö döden. Det vill säga, I vill miste jeres kosmiska bevissthet. Men til gengæld, så siger, nej, det var Gud som sagde, at I vil dø døden. Men slangen sagde, ja, men Gud ved, at den dag, som I spiser af kunskapens træ, så vil I få jeres øjne åbnede og kunne opleve livet præcis så som Gud om sig oplever det. Det vil sige den kosmiske bevidsthed. Så det var meningen at vi skulle spise av kunnskapens træ, men så ble vi odrivne og Paris' heve, Edens heve. Og så var jo det her to kerober, altså Teskelens vokter, som voktede inngangen, fordi at man kunne ikke vende tilbage. Altså man ble odriven, så man ikke kunne spise av livets træ samtidig. Men så står det også i Bibelen, en lille i teksten, at så lær Gud leve tøy av lære. Av lære. Det blir dyr. Det blir dyr. Og der begynner spisendet av kunnskapens træ. I dyreriet så utvikles tankeevne. Inntil den der som vi blir fullkomlig sikre på hva det er godt og ondt, og kan tillempe det i praksis, en moralisk utvikling. Og så, kosmisk bevissthet kan enkelt uttrykt beskrives som en fullkomlig evne at skelne mellom godt og ondt. Og hva det er riktig og forkert, hva det er sant og falsk. Men takk for utdypningen. Bob for Hanne. Jeg er lidt forvirret, fordi altså, kunskabens træ, den er inde i paradiset, sagde det skridt, altså inden, og så spiser de det, så skal de ud, og så går de forbi keruberne, og så siger keruberne, at nu skal I ned og lave alle erfaringer, så I kan forny jeres bevidsthed og komme tilbage. Når I så har fået kosmisk bevidsthed, igen kan I komme tilbage. Ja. I keruber, tærskernes vogter. Ja. Men hvor er livets træ? Er det så uden for de der keruber,
hvor man ikke kan komme tilbage, eller er det inden for et paradis? Jeg kunne ikke blive... Er det inden for et paradis? Så både kunskabens træ og livets træ er inden for et paradis? Nej, ja. Jo, det er klart at... altså, det er jo billigere språk, så det er lite ologiskt. Altså, det er verkligen så spiser vi hele tiden. Men vi fick en medepakke med. Vi fick en medepakke med kunskapens frukter. Och vad är det för medepakke? Jo, det är spaltningen. Ja, det kan man säga. Det är spaltningen i tokun. Det är alltså parings... Alltså mellan man och kvinna som var den sista rest av säligheten i Edens hus. Okay. Så den har vi med oss som det sista lysstråle från dattidens paradis. In till dess att vi bygger upp en ny särlighet genom kosmisk, och det är ju genom den motsatta pol. Så spaltningen i tokun, den är till, det är förutsättning, alltså det står ju också i Bibeln att de upptäckte när de spiste av kunskapens träd att det var nojne. Det vill säga att de upptäckte att det var två forskjellige kunder. Spaltningen i två kunder, säger Martin, så är åsägen den kosmiska tekniken till allt mörker. Till allt mörker i tillväxten. Det att man ödelägger miljonbyar med atombomber, det är den yttersta konsekvens är att vi är man och kvinna. Spaltningen i tokun, det är den kosmiska tekniken att framkalla mörkt. Och den kosmiska tekniken att framkalla ljuset, det är att i tokun blir ens. Det är alltså dubbelpoliteten. Så för mannens vidkommande så är det den feminina pol som är stagnerat, och för kvinnans del är det den maskulina pol som är stagnerat. Så framträder, alltså den finns där, men den är på sitt minsta stadie. Och det sker det i mitten av dyrriket när vi reser oss upp på, så har vi utvecklat tankeämnen till en viss nivå. Det betyder att den motsatta polen begynner att frigöras. Så frigörs den långsamt. Och det är den, man kan säga, vi är ju på en gång dyr och begynnande människor. Allt som är biologi, att vi ska spisa, sova, dricka, beskydda oss mot omgivelserna och att vi tillträckas till motsatta kund och att vi bildar familj och så vidare. Det är den primära pol, det är alltså mannens maskulina pol och kvinnors feminina pol. Den motsatta pol, den står för all bevissthet, all födelse, all tankeämne och för en sexualitet som icke är bunden till äktenskap och att avla barn och det. Så att vi har ju dyret, det är mannen och kvinnan i oss. Och människet i oss, det är det feminina i mannen och det maskulina i kvinnan. Och det ska också så det blir jämbördigt. Och så är vi inte mer man och kvinna. Ja. Jag har stadigvæk ikke fået at vide, hvor er livets træ? Jeg mener, at livets træ er i Edens... Ja, det står der. Så der er to træer. Der står to træer i Edens have. Ja, ja. Men vi får altså en madpakke med til at spise af kunskabens træ. Bare kunskabens træ. Eller er madpakken så på livets træ? Nej, madpakken er fra kunskabens træ. Hvornår kommer vi så tilbage og spiser livets træ? Ja, det, vi har jo Tæskelands vugter igen, så vi kommer ikke ind i Edens have, før vi har lært at tænke fuldkommen. Og skælne mellem godt og ondt. Og vi er på dobbeltpolet igen. Ja. For vi er jo kun, indkønnet i tyngdeenergi. Ja, ja. Så vi er jo primært i hele verdensbilledet er vi dobbeltpolet. Ja, altså det at vi spaltet i to køn, det har kun det formålet at vi skal udvikle tankeevne. Kate først. Der er tre i pipeline. Men når vi er nøgne, når vi spiser i kunskabens træ, at være nøgne, det betyder jo også, at vi ikke skjuler noget. Hverken for os selv. Vi har ikke nogen steder at skjule noget. Ja, så man, det er jo ikke kun seksualitet. Det er også det der med at komme ind og lære noget. Altså, de kunne ikke acceptere, at det var nøgne, for det er skjorte, som er fiumblade. Ja. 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 Altså,
med fine. Så når vi går tilbage og spiser af kundskabens træ, og gerne vil være nøgne, så er det jo når vi vil se på os selv. Ja, ja. Så accepterer vi. Så er vi i harmoni med os selv. Ja. Så er det ikke nogen konflikt mere. Nej. Men så er det heller ikke to køn, som skal skjule sig for hænderne. Janne? Jeg har altid et spørgsmål. Jeg synes, det er så interessant. Men det, nu i den her tid, hvor at der er så meget diskussion om seksualitet og mennesker, og så mange mænd, der vil være kvinder, og kvinder, der vil være mænd, eller i hvert fald dem, der er født, små drengebørn, der er født, vil gerne vokse op som det modsatte, og meget folk, der er intet kønnet og alt det her. Er det så fordi, der er så meget lys lige nu, at der er forvirring på det felt? Det er meget forvirring, for det er jo kloder i det. Det er kloder i poludviklingen, og det er for, at man ikke får stand på, hvorhen vi er på vej. Ja. Så man tror jo alt muligt. Altså, mennesker søger jo allesammans en identitet. Mm-hmm. Vi ska ha en identitet. Vem är jag? Ja. Och så söker man identitet, men man söker identiteten orden för sig själv. Och vilken flock tillhör jag? Och vilken slags tillhör jag? Men det är ju det att man förstår att den kosmiska identiteten, den finns ju inne i oss själv. Den finns inte orden för. Men människan har ju inte den kosmiska världsbilden. Så vad ska det tro? Alltså, pröva en gång och föreställa er att ni känner inte någon som helst till det kosmiska analysen om Martinus. Mm. Ja, så är man i en värld där man söker överallt. Var hör jag hemma? Vem är jag? Vilka ska jag söka kontakt med? Och så vidare. Och så är ju det med stor förvirring. Men jag syns ju, det är en avspåring att man ska operera sin lemmen och allt det där. Men alligevel så undrar mig, för jag har sett riktigt många utsändningar, jag intresserar mig riktigt, riktigt mycket för det. Ja. Och det är ju små barn på 2-3 år som måske har, alltså lad os sige, det är en dreng där är født, och han har också en storbror, han har också en far och spejler sig i. Och alligevel så spejler han sig i moren og vil være og siger, jeg allerede som 2-3 år, jeg er en pige. Ja, ja. Det er jo meget, det er jo tidligt, og det er jo før, at de er meget ude i verden og søge. Ja. Altså selvfølgelig er man søgende, for man bliver født, men det er meget tidligt, tænker jeg, at føle. Jo, altså man ved jo ikke, om det var. Altså, om det er rigtigt, det ved man ikke. Jeg synes ikke, det er helt riktigt är det att man ska ha lov till att behandla sig som 16 år eller så. För det kan ödelägga ting. Så jag tror att lösningen är det att för det första, det är ju lång tid sedan man betraktade homosexualitet som en sjukdom. Och innan dess så var det straff. Nu har vi accepterat i våra länder, men inte överallt i världen. Men och så kommer allt det här annat så vill man inte riktigt. Men om det sker en acceptans så man tolererar, man har en förståelse, vad är det sker, så har alla har rätt att vara liv precis den det är. Yeah. Och om man har rätt att vara den det är och att man uppmuntras till att hålla fast vid den man är, så behöver man inte förändra sig själv till det yttre. Så jag menar, själv om man föddes som hermafrodit, jag vet man har könsdelar från bägge kön. Så om man blir van till att det finns människor som är forskelliga, alltså att det finns en variation, så till sist så blir det ingen märklig med det. Ja, då är hermafrodit och homosexuell, ställbäck heterosexuell och så vidare, så finns det alla möjliga mellanformer. Och så finns det de som inte följer något kunnig del. Ja, alla har lov till att vara den det är. Mm. Alltså så samfundet må ju utvecklas till att förklara och hjälpa de människor. De behöver inte skifta kund. Det är mycket bättre att de är lite precis den de är. Mm. Och lever med det. Och att bli bemött av alla andra människor i kärlighet. Yes. Accepterar det du gör. Yes.
Ja, jeg mener jo, at der er både en subjektiv og en objektiv virkelighed. Ja. Altså for eksempel, når man kører i trafikken, det er jo en der er man enige om, at nu kører vi alle sammen her, vi overhaler og gør ved. Ja. Det er jo en objektiv virkelighed, en fælles virkelighed. Ja. Og det er jo også for eksempel, hele den vestlige verden er jo også en oplevelse. Folk, der har den idé, at de er enige om, at det er godt at leve sådan, ikke? Ja. Ja, det er jo det. Også de politiske partier, det er jo også objektivt. Virkelig, at de mener, at det skal være sådan der. Det mener de, at den gruppe objektivt virkelig er subjekter, der mener det i fællesskab. Ikke? Altså man bestemmer, hvad som er politisk korrekt. Ja. Og det er jo virkelig en flokbevidste. Ja, det kan man. Ja, objektivt bevidste, men det kan jo også være, for eksempel det, vi sidder her. Det er jo også en idé, vi har, at det er i orden, det er godt. Det er jo også en objektiv virkelighed, sådan set. Ikke? Jo, der findes jo nogle fælles normer, eller værdier. Ja. Altså, alt er jo ikke relativiseret. Altså, man kan jo ikke være i det skandinaviske lande indføre sharia-lov. Jamen, det er det, jeg mener, ikke? Der er sådan, der er vi enige om her. Det er vi enige om den frie verden, så videre, hvad som er humant, og hvad som ikke hører hjemme i denne kultur. Ja, det er det, jeg mener, sådan set. Var det dig? Det var det nok. Hvad hedder det? Jeg tænkte, det Bob siger, at Bob han sidder jo gnasker løsligt på de der æbler lige nu. Ja. Det gør han jo lige præcis, når han undrer. Om det nu var æble. Ja, præcis. I hvert fald dem der skaber kundskab, ikke? Det er jo en undring, så det er jo faktisk den måde, man genererer skældende evne på. Ja. Den ene ting. Den anden ting med hensyn til nøgenheden, det er jo, nøgenheden er jo også en gennemsigtighed og en ærlighed, som jo netop forsvinder, når man begynder at blive lidt klog og sætter den der visdom i en egen interessen. Så får du netop camouflage, som det er jo så det, de begynder på, ikke? Ja, og skældnævnen, den der distinktion imellem godt og ondt, eller man også forskellige mennesker, som sætter os op imod hinanden. Du tænker på den uskyldsfuldhed, som... Ja, det kan både være en uskyld i form af uvidenhed, det kunne også godt være en ærlighed, altså nøgenhed kan jo være mange ting, ikke? Så det, der kan vi jo diskutere tolkninger, ikke? Men nøgenhed kan jo godt være en tolkning, der hedder, at det er, at du har ikke skjult dig selv, eller du har ikke skjult din tanke, som du heller ikke har på den anden side. Så du har en synlighed og en umiddelbarhed, som ikke behøver at være dum eller uvidende, men som netop er en oplyst... Men det findes jo på forskellige udviklingsstadier. Ja. Altså om du nu tænker naturfolk, så kan jo de lever i en form for harmoni, og de kan jo være meget ærlige på sin måde. Ja, hvis de ikke er kannibaler, så er de jo måske ikke så ja, jo, men de er ærlige om det i hvert fald. Men nu findes det heldigvis ikke så meget. Men jeg mener, at selv om man er i harmoni med sig selv og ærlig, så betyder det, altså det findes på forskellige udviklingsniveauer. Ja. Så det er når vi er i konflikt, altså når man ikke accepterer, eller når man ikke tør og avvige fra flokken, som man føler, at det er ubehageligt at være noget. Men, okay. Bob har et spørgsmål. Ja. Kan du associere eller fortælle lidt mere om, hvad er det der forhold til, hvor Martinus siger, organismen er fysisk fyngelæng, altså det er en falsk centrumsfornemmelse i perspektivet, og så det du siger med, at det der, altså alle sanserne vi får ind, det er jo begrænset, hvad det sansesæt, den fysiske plan har, at det kan give os af oplevelse. Og så, fordi det eksisterer jo ikke. Vi er her jo ikke her, men vi får datastrøm ind fra det fysiske system, ikke? Men det er jo falsk sensorsfornemmelsesperspektiv. Vi tror, det er det virkelige, men det er det jo ikke. Det er falsk virkelighed. Men det er jo også meningen, at vi skal have den fornemmelse. Hvorfor? For at vi skal opdage, at det er falsk centrum. At vi skal opleve det virkelige kosmiske centrum, altså jeget i os selv. Så det er ikke noget, vi oplever vores øre, vores øjne, vores næse, vores smag og vores berørings, altså kinestetisk sans, det kan vi opleve. Vi kan ikke opleve noget virkeligt med det, vel? Jo, men det er virkelig. Altså, det er jo falsk. Ja, det er falsk ud fra jegets perspektiv. Men det er ikke falsk. Altså oplevelsen er jo reel. Jo, men det er jo centrumsfornemmelsen, der er falsk. Den virkelig absolut centrumsfornemmelse er jo jeget, ikke? Ja. Det er det, hvad han siger, det er en falsk centrumsfornemmelse i perspektiv. At vi oplever kroppen, ja. Det er kroppen, hans definition på kroppen.
Ja, men jeg er etokoppen ikke i det samme. Nej, det er det, jeg siger. Nej. Eller han siger. Men derfor, kan du forbinde det, du har sagt i foredraget med den der, at kroppen er en falsk centrumsfornemmelse, perspektivet, altså fysisk lemmegiver. Ja, men det er jo nødvendigt, at når vi er den fysiske verden, så trænger vi til at opbygge redskaber for at kunne opleve den fysiske verden. Så vores organism, vores leme, det er jo en forudsætning for at vi skal kunne opleve den fysiske verden. Man kan ikke opleve ingenting. Og så sen har vi jo åndelige leme, og man har altid redskaper. Man kan ikke opleve noget uden redskaper. Og de redskaper, det er vi nødt til at skabe, men det kan vi skabe med vores skabeoplevelse. Så oplevelsen, det er jo et resultat, at vi har en sanssæt, og vi har en fysisk organisme. Så kan vi spise av kunskapens rätt, inntil det at vi er ferdige med å spise med kunskapens rätt. Og da får vi kosmisk bevissthet, og da kan vi oppleve med det åndelige leme i stedet for. Altså når vores fysiske leme dør, det tyngde leme, ja. Hvilket leme overtar så? Ja, det er følelselemet nærmest de to. Men det opplever vi også om natten. Når vi sover dypt, så kan vi oppleve gjennom følelseslemet. Altså, Matteus, det han skriver, det er jo genielt. Og selv om vi kunne lese det første bind av Livets bok 1, så er det kapitel som heter Fadyr til menneske. Og der beskriver han hvordan de forskellige grundenergilemer utvikler sig den ene efter den andre. Og han beskriver at vi har altså følelselemet er liksom en fosterleme, men det er mest utviklet, så intelligensleme, det er en mer foster, altså semifoster, embryo. Og sedan har vi intuitionslemet, som er fosterkroppskernen. Det er kernen som skal bli et foster, som skal bli leme. Så den har lige begynt. Men det er lang vej indtil det, at vi kan opleve gennem intuitionslivet. Men er det altså livets træ, måske, på højde på? Ja, altså livets, at spise af livets træ, det er jo at have kosmisk bevidsthed. Og det var jo det, at som godommen advarede Adam og Eva, den der som vi spiser af kunskapens træ, så ville jeg ikke kunne spise av livets træ, så ville døden dø. Og det kulminerer jo i det, hvor mennesker er ateister og materialister, så tror man at livet står og faller med den fysiske leme. Og når vi ikke har den fysiske leme, så er alt væk. Så finnes vi ikke mer, så eksisterer vi ikke mer. Og det er altså, opplevelsen er at vi kan bli, hva sier man på dansk, ordplånede. Kan man sige, altså at eliminere det, udslettet. Godt sige eliminere. Ja, vi bliver udslettet. Vi findes ikke mere. Vi fandes ikke inden vi fødtes i morgenlivet, og vi findes ikke efter det, at vi er, at den her fysiske leme er ubrugelig. Eva? Tre korte ting, jeg vil også sige til dig. Jeg har også undret mig over de der tv-udsendelser, der har været for nylig, hvor selv små børn føler sig forkert kønsmæssigt i deres egen krop. Mm. Altså, de har jo ikke nået selv ikke at læse Martinus, eller hovedfænomenet, eller grupperinger. Det er bare noget, de føler. Det forsøger forældrene jo så at komme i møde ved at behandle dem som lige, hvis de føler sig som sådan, når de er dreng, ikke? Men jeg synes, det er mærkeligt, det popper op, og har tænkt, om det skulle være en eller anden manifestation, altså Martinus siger, med den der udvikling af dobbeltpolighed. Jeg synes, det er specielt. Ja, altså det har jo noget med dobbeltpolighed at gøre, men det er jo alligevel meget suggestion, det jeg vil. Og flokbevidsthed. Altså man kigger på det andre. Jeg måske har jeg det sådan. Ja, det er klart, når det er små børn, så er det en anden ting. Jeg synes, der hvor, det, hvor man kan undre sig, det er netop, hvor det er små børn. Ja. Hvor der føler sig forkert, uden at være påvirket af andre. Altså den modsatte polen har jo begyndt at bevæge sig. Mm. Og så ved man ikke, hvad det er. Ja. Og så ved man ikke, hører jeg hjemme i den polen eller i den polen. Ja. Vi må bare konstatere, at det er sådan i dag, at vi er alle mulige forskellige identitetsformer. Det var det ene.
Og det andet, det var den der med træet og slangen og så videre. Og hvis vi skal gå videre med det, du sagde med Gud er i alt, jamen så Gud er jo også i slangen, ikke? Ja. Som frister og så videre. Det, ja. På den måde, altså, synes jeg på en eller anden måde, det er absurd. Og det er jo uforståeligt, og det er jo sådan et mysterium. Det er det ene, det andet. Og det tredje, det var det filosofiske af alt, hvor jeg meget har været i mange, mange år meget fascineret af filosofi, og den kobling, der også er med til kvantefysik. Einstein og Bohr, der siger, hvad er lys, det? Er det partikler? Er det energi? Mm. Og hvis man forsøger at måle på det, så ændrer det sig. Ja, så der var noget, de ikke kunne fange og heller ikke lide med. Og professor doktor til Ole Johannes Løk mødte jeg første gang i 80'erne. Han kom og holdt et oplæg på gymnasiet, fordi der var nogen, der kendte ham privat. Og han har et kæmpe forfatterskab bag sig, og kauseret. Ja, det har han med den høje stemme. Jamen, han er jo så lidt provokatør og så sagt. Altså, han som har... Nej. Johan Sløk. Ja. Han har et foredrag om fænomenologi og hermeneutik. Og det der med, netop som man siger, det er en illusion, det er fænomenernes verden. Ja. Og hermeneutik, sproget, hvad kommer først? Er det noget, vi kan forklare? Ja. Han har skrevet, jeg vil ikke komme nærmere ind på det, kan I selv undersøge sin tid. Kæmpe forfatterskab er virkeligheden til. Yeah. Og hvad er virkeligheden? Og bare sådan en lille bog om Platon, og man bliver simpelthen ført helt sådan filosofisk kastet op i luften, og får selv en masse idéer, bare man læser den. Mm. Og der er han inde på de latinske betegnelser, det er sådan noget perceptio, ved jeg. Betragter rund, den der betragter noget. Og det der betragtes, genstanden, og det at betragte, og det er jo lige præcis Martinus X1, X2, X3 i nogle andre ord. Nej, men det er jo meget interessant. Ja. Altså, fordi at når man kommer ind på humaniora og filosofi og også samfundsvidenskab, så ved det godt, at på 1800-tallet så kallede man det, i motsætning til naturvidenskab, så kalder man det geisteswissenschaft. Altså åndelig videnskab. Så åndelig videnskab, det havde oprindeligt ikke noget med teosofi eller antroposofi at gøre. Det var altså det, som ikke var naturvidenskabet, som ikke kunne måles og vejes. Men at man begyndte at interessere sig for mennesker og for livsoplevelsen og samfundet med intervjuer og så videre. Men så efterhånden så optogs jo det i teosofiske og antroposofiske kredser, og Martinus havde kontakt med de mennesker som var innenfor de kredser. Så derfor adopterede Martinus det, altså åndsvidenskap. Men oprindeligt så var det nemlig alt det som ikke var naturvidenskap. Men jag ville kommentera det där med slangen, att det var ju, Martinus beskriver det, att det var den första världsgenlösen. Alltså den första världsgenlösen. Alltså meningen med det stora, kämpestora spiralkretslopp, det är att vi ska uppleva kombinationen av mörker och kombinationen av lys. Alltså det ska vara jämnbördigt. Genom kulminationen av mörker så blir man alltså, får man ämne till att uppleva kulminationen av ljus. Och det är ju hela spiralkretsloppet är baserat på kontraster. Det ska kontraster till för att man ska uppleva livet. Och det första världsgenlösen skulle inviga oss i mörkret. Och det senare världsgenlösen ska inviga oss i lyset. Men man kan inte inbjudas i lyset utan att man har blivit först inbjudet i mörkret. Och det var alltså godomens redskap, vägledare, maskopi, världsgenlösare, för den första världsgenlösaren in i mörkret. Där tog vi pipeline. Kate först och Johanne nummer två. Kate? Jag sidder och kikar på de där talentkärnorna och så tänker jag att de här barn där föds i det förkerte kropp eller vad de gör, om det kan være en hukommelse fra tidligere liv,
ligesom nærheds oplevelser kan man opleve nogle ting. Og ja, så der er jo børn, der kommer og siger, det er ikke min mor, eller det er min mor, eller noget andet, ikke? Ja. Så jeg tænker bare, det er naturligt hukommelse fra tidligere liv, ja, som skal behandles, som du siger, ja, naturligt, og det skal vi lære. Ja. Fordi for den måde, så lærer vi at tage dem seriøst, altså at sige, ja, du er rigtig, du er ikke forkert på den. Nej. Det er rigtigt, hvad du føler. Altså, man kan jo acceptere, at en mand føler sig som en kvinde, uden at han opererer. Ja. Ja. Han har lov til at føle sig som en kvinde. Ja. Han har lov til at klæde sig som. Ja. Ja. Inden Johanne kommer, så vil jeg lige sige noget. Jeg havde en mand i min klinik, der havde, han er 50. Da han var 16-17, følte han som en kvinde og gik i kjoler. Mm-hmm. Men det var en overgang, der var 2 år, så forsvandt det igen. Man skal passe på ikke at stimulere det i dag, at han havde familie og børn og alt muligt. Men han havde en periode på 2 år, og så var det væk. Så det, man skal passe meget på med, Martinus blev spurgt om det med kønsskifteoperationer. Han sagde, at man skal sandelig passe på, at man bliver opereret hen til et forkert køn. Ja. Altså man skal jo, man kan komme rigtig galt i et sted. Ja. Og nu er jeg selv uddannet som seksolog, og der kan jeg sige, der er opregnet 97 forskellige seksualiteter. Jeg vil nok sige, at det er gået lige ud af tangenten i øjeblikket. Ja. Og det er, Martinus han taler om hanner og hunder. Og hende der Harry Potter-damen der, som er sælger bøger over hele verden, hun kom jo rigtig galt af sted over i England, fordi hun mente jo også, at han er hanner og så videre, og hun er hunder. Og så kunne hun ikke få en eller anden vigtig pris. Der er jo utrolig politisk korrekt pres på, at vi skal være helt forskellige. Vi skal helst have 200 seksualiteter, men det er jo ikke sandheden. Altså, det er bare ikke sandheden. Martinus er meget konsekvent med det der. Johanne? Når du tænker på det der med de små børn, så kommer jeg til at tænke på min datter, når hun var lille, sådan, hun er lige begyndt i sin vuggestue, var et år der. Og så stod jeg og tænkte, jeg spurgte hende, vil du? Jeg stod og tænkte, måske skal vi gå og besøge en veninde, som har samme barn på samme alder. Og så spurgte jeg min datter, vil du være hjemme hos mor i dag? Så sagde hun, skal vi besøge Eva Philip? Så hun læste mine tanker. Og så tænkte jeg, wow, hun plukker op, hvad jeg står og tænker på. Og så siger hun, så tænker jeg, kan børn ikke bare påvirke det og plukke op folks, hvad de tænker og sådan. Kan det kan jo også være noget med, at de, for der er jo meget i luften nu med det der med IRP eller dreng, det er så meget op. Så det kunne være, at de plukker op fra deres forældre der i omgangsen. Det kom bare til at tænke på det. Ja. Så jeg tænkte, men min datter, ej, hun læser min tanker og sådan. Altså, jeg snakkede med Per lidt her forinden, så kom den tanken at normalt sett så er det en vägg mellan den andliga världen och den fysiska världen. Altså, det ska vara solidt tätt. Men som barn och som gammal människa så kan det gott vara att det läcker lite. Alltså det läcker in lite från det andliga i det fysiska. Och så hade Per den, jag syns det var short, att därför kom man tänka sig att gamla människor och barn kunde gott kommunicera gott med en annan för det. Att de hade det följt så att det läcker lite och det ordentligt. Upp till 6-7 år sedan. Ja. Bare lige sige, Tabu sagde til mig, jeg besøgte ham, vi havde sådan nogle fantastiske samtaler de sidste år af hans liv, og han sagde, at jo ældre man bliver, når man er så gammel som ham, at væggen mellem den fysiske og den åndelige verden bliver tyndere og sådan noget. Så han sansede lige så sin kones sygdom, lige så tydeligt, som jeg sad ved siden. Ja, ja. Og selv Martinus, han, altså jeg mener, vi skal ikke på nogen måde mistænkelige at Martinus blev senil eller på nogen måde, men fordi jeg samtaler også med ham på ålder efter år, alderens efter år. Og han var jo helt klar i hovedet, men han kunne godt sitte i sin stol og så sige, kan jeg ikke se den her blomsteräng där på teppen på golvet. Så, alltså han, det var liksom att det begynte att läcka in på en rollig plats. Så det har måske, alltså det är måske en förberedelse också att man ska gå upp på den andra sidan. Jan? Jag satt och tänkte på ett exempel
Jeg har nævnt det fra Ingemar med to mænd i England, som var homoseksuelle og mødte hinanden. Og hver, og de kom til at bo sammen og sådan noget, og hver af de to mænd havde en indre drift om, at de faktisk var kvinde inde i. Så de valgte en kønsskifteoperation, så de blev to kvinder bagefter og levede sammen. Ja. Og den er virkelig. Ja, det bedre. Doktor, apropos det der, der er også mange, som bliver udsat for seksuelt misbrug som børn, som bliver undertrykt. De kan ikke huske det, fordi det bliver undertrykt, det er for smerteligt. Og det der sker, det er faktisk, at det modsatte pol bliver aktiveret for tidligt, og det kan godt give de der kønsforvirringer. Siger Martinus. Jeg kan ikke lige huske, hvor han siger det, men det... Det kan være andre årsager, men det er jo ikke alle... Nej. Det sker jo ikke i alle tilfælde, men det kan være en mulighed også. Ja, en mulighed af mange, ikke? Jo. Som ligesom du sagde, det er mange kønsidentiteter, siger du, der var... Når du 97. 97. Men det er jo vildt overdrevet. Altså, det er jo, altså... Men det er bare tidsånden. Vi er i tidsånden, og det er så... Overgangsfænomen. Ja, det er jo det. Og, men det er rigtigt, hvad Bob siger, det er i Livsbog 5, der står jo det der med, at seksualiteten kan blive slået skæv, og det er lidelsens træ, hvis der er overgreb på, nu taler jeg om pædofili og overgreb på småbørn og sådan noget, uhyggeligt noget, det siger Martin, at det er det uhyggeligste, der findes. Og det kan simpelthen, det er lidet, han siger jo seksualiteten, siger han i Livsbog 5 et eller andet sted, at det er, selve seksualiteten er livets ret. Det er det, der styrer det hele. Det er maskulin, feminin, det styrer alt. Og selvom vi siger, at det passer ikke, men det er det, der styrer alt. Ja. Og det er lidelsens ret. Hvis det bliver slået skævt, så kan det være et lidelsens træ, der vokser ind over 3-4 inkarnationer. Og der kan være masser af overgreb i menneskers liv. Tidligere for 1, 2 og 3 liv siden, som giver efterdønninger ind i det her liv, så vi kan slet ikke gå tilbage i det. Jeg har haft nogen i min klinik, hvor de kunne gå tilbage i regression og se det, hvad der var sket for flere liv siden, og det, der kunne jeg simpelthen se det der seksuelle overgreb i et helt andet land, i en anden kultur, gik ind og ramte vedkommende kvinde i det her liv. Så det er sådan noget, der kan gå ind over utrolig mange ting, og det er meget voldsomt, og det slår hele deres liv skævt, fuldstændig. Der er noget, de ikke kan håndtere, så det er meget voldsomt, og det kan jo sagtens være noget, der sker med de børn også, der dukker ned. Hanne? Jeg vil i hvert fald have meget, meget, meget nemt ved at forestille mig, hvis jeg havde været handelsvar i en adelig familie, og var blevet giftet bort til et eller andet udhyr, som jeg overhovedet ikke havde lyst til. Og jeg ville have fundet den idé, hvis jeg havde været mand, så var det her aldrig sket. Og hvis jeg dykker med den tanke, så tror pokker, at jeg er noget forvildet, når jeg kommer igen i en ny inkarnation, så tror jeg også, det er muligt, at det opstår. Ja. Gun? Jeg tænkte på det med barn og seksualitet. Altså før puberteten så er jo barn ikke, altså de repeterer jo. Og det visst menar en man och kvinna och typiskt, det har man måske ikke gjort. Altså, det kommer jo også an på vad samfund vi lever i och vad vi har gjort. Man kan også være kvinna. Som kvinder har gjort manlige ting, og som man har gjort måske nogle kvindelige. Så at, altså før puberteten så har vi kun det her med polerne og vores repetition. Og sen har vi vores hormoner. Der bliver vi bevidste. Altså hvad vi tiltrækker sig. Det er jo klart, mens vi repeterer, der har vi jo mennesker fra forskellige kulturer, hvor vi er opvokst. Så det skal ikke tage så højt, eller gøre sådan noget mærkværdigt, altså. Nej, præcis. Ja, jeg tror, at der gik en engel gennem stuen lige nu, kunne jeg mærke. Så det vil sige, hvis vi tager pause indtil 10:45, 11:15, så kan vi lige traktere kaffe og hvad vi snakker og slutter. Og så kan vi komme ind og Ingemar fortælle symboler. Kosmiske symboler efter jeres valg. I kan tænke efter, om det er noget særligt symbol, som I gerne vil, at vi skal snakke om. Så jeg vil gerne lade jer vælge.
vilken symbol vi sätter. Vi kan også sige 20 år. Jeg tror, vi skal sige 20 år. Folk har lige brug for at strække benene og snakke sammen. Det er vigtigt, at vi gør det. Hanne? Er vi helt, helt enige, at symbolbog 5 og 6 er kun til høflig selvbetjening? Jeg mener, at per se det er et dårligt referat, at de bøger symbolerne derfra skal ikke bruges til undervisning. Hvordan har vi det med det? Jo, man skal være forsigtig i hvert fald. Det du viste, det er et vidunderligt symbol. Jeg kunne se på det i timesvis og interessere mig for det. Ja. Det er helt indestående. Det er lige så fantastisk som symbolet sagde. Ja. Okay, der er dømt pause. Ja.